Hvad lavede du i går? Jeg arbejdede hele dagen. Var du hjemme i går? Ja, jeg var hjemme. Stod du tidligt op i går? Ja, jeg stod tidligt op. Drak du kaffe i går? Ja, jeg drak kaffe. Hvad spiste du til morgenmad? Jeg spiste brød med smør. Lærte du dansk i går? Ja, jeg lærte dansk. Hvor længe lærte du dansk? Jeg lærte i en time. Var du træt i går? Ja, jeg var lidt træt. Hørte du musik i går? Ja, jeg hørte musik. Så du fjernsyn i går? Nej, jeg så ikke fjernsyn. Var du ude i går? Ja, jeg var kort ude. Gik du en tur i går? Ja, jeg gik en tur. Hvor gik du tur? Jeg gik tur i parken. Var vejret godt i går? Ja, det var solrigt. Handlede du ind i går? Ja, jeg handlede i supermarkedet. Hvad købte du? Jeg købte frugt og grønt. Var du travl i går? Ja, jeg havde meget at lave. Lavede du mad i går? Ja, jeg lavede mad hjemme. Hvad lavede du? Jeg lavede pasta. Spiste du alene i går? Ja, jeg spiste alene. Var din dag rolig i går? Ja, den var rolig. Mødte du venner i går? Nej, jeg mødte ingen venner. Ringede du i går? Ja, jeg ringede. Hvem ringede du til? Jeg ringede til min mor. Talte du meget i går? Nej, jeg var ret stille. Læste du e-mails i går? Ja, jeg læste mine e-mails. Skrev du noget i går? Ja, jeg skrev en besked. Var du i byen i går? Nej, jeg var ikke i byen. Kørte du med bus i går? Ja, jeg kørte med bus. Var bussen fuld? Ja, bussen var fuld. Trænede du i går? Nej, jeg trænede ikke. Var du træt om aftenen? Ja, jeg var meget træt. Tog du et bad i går? Ja, jeg tog et bad. Ryddede du op i går? Ja, jeg ryddede min lejlighed op. Læste du i går? Ja, jeg læste en bog. Var bogen interessant? Ja, den var interessant. Grinede du i går? Ja, jeg grinede. Hvorfor grinede du? Jeg så noget sjovt. Lærte du meget i går? Ja, jeg lærte meget. Var i går en god dag? Ja, det var en god dag. Glemte du noget i går? Nej, jeg glemte ingenting. Tabte du noget i går? Nej, jeg tabte ingenting. Var du punktlig i går? Ja, jeg var punktlig. Havde du stress i går? Nej, jeg havde ingen stress. Spiste du i går? Ja, jeg spiste godt. Hvad spiste du til frokost? Jeg spiste ris. Drak du te i går? Ja, jeg drak te. Var du glad i går? Ja, jeg var glad. Gik du tidligt i seng i går? Ja, jeg gik tidligt i seng. Sov du godt? Ja, jeg sov godt. Planlagde du noget i går? Nej, jeg planlagde intet. Var din aften rolig i går? Ja, min aften var rolig. Hjalp du nogen i går? Ja, jeg hjalp min nabo. Var du tilfreds i går? Ja, jeg var tilfreds. Var i går en normal dag? Ja, det var en helt normal dag. Hvad lavede du i forgårs? Jeg arbejdede derhjemme. Var du træt i forgårs? Ja, jeg var ret træt. Gik du tidligt i seng forgårs? Ja, jeg gik tidligt i seng. Spiste du morgenmad i går morges? Ja, jeg spiste morgenmad. Hvad lavede du i går morges? Jeg tog et bad og drak kaffe. Spiste du frokost i går? Ja, jeg spiste frokost. Hvor spiste du frokost i går? Jeg spiste hjemme. Lavede du mad, eller bestilte du i går? Jeg lavede selv mad. Smagte maden godt? Ja, den var meget lækker. Drak du vand i går? Ja, jeg drak meget vand. Gik du en tur i går? Ja, jeg gik en kort tur. Var du alene? Ja, jeg var alene. Tænkte du meget i går? Ja, jeg tænkte meget. Hvad tænkte du på? På min dag og mine planer. Planlagde du noget i går? Ja, jeg planlagde næste dag. Skrev du noget ned i går? Ja, jeg tog noter. Så du noget nyt i går? Ja, jeg så en ny film. Var filmen god? Ja, den var meget god. Grinede eller græd du i går? Jeg grinede. Kiggede du længe på telefonen i går? Nej, ikke så længe. Læste du nyheder i går? Ja, jeg læste nyheder. Var nyhederne interessante? Ja, nogen var interessante. Mødte du nogen i går? Nej, jeg mødte ingen. Fik du besøg i går? Nej, jeg fik ikke besøg. Reparerede du noget i går? Nej, jeg reparerede ingenting. Ledte du efter noget i går? Ja,
jeg ledte efter min nøgle. Fandt du den? Ja, jeg fandt den. Hvor var nøglen? Den var i min taske. Gjorde du rent i går? Ja, jeg gjorde det lidt rent. Åbnede du vinduet i går? Ja, jeg lod frisk luft ind. Hørte du musik i går? Ja, jeg hørte rolig musik. Dansede du i går? Nej, jeg dansede ikke. Lærte du noget i går? Ja, jeg lærte nye sætninger. Talte du meget i går? Nej, jeg talte lidt. Skrev du i går? Ja, jeg skrev en e-mail. Printede du noget i går? Nej, jeg printede intet. Købte du noget i går? Ja, jeg købte brød. Var butikken fuld? Ja, butikken var fuld. Ventede du i kø i går? Ja, jeg ventede kort. Brugte du penge i går? Ja, lidt. Pakkede du din taske i går? Ja, jeg pakkede min taske. Startede du til tiden i går? Ja, jeg startede til tiden. Stoppede du til tiden i går? Ja, jeg stoppede til tiden. Var din dag lang i går? Nej, den var ikke så lang. Glemte du noget i går? Nej, ikke denne gang. Behøvede du hjælp i går? Nej, jeg klarede mig fint. Hjalp du nogen i går? Nej, ikke i går. Delte du noget i går? Nej, jeg delte ingenting. Sov du om eftermiddagen i går? Nej, jeg tog ikke en lur. Satte du dig udenfor i går? Ja, kort på en bænk. Var der roligt udenfor? Ja, det var meget roligt. Nød du aftenen i går? Ja, jeg nød aftenen. Havde du en god afslutning i går? Ja, dagen sluttede godt. Var du tilfreds med dig selv i går? Ja, jeg var tilfreds. Følte du taknemmelighed i går? Ja, jeg var taknemmelig. Faldt du roligt i søvn i går? Ja, jeg faldt roligt i søvn. Hvad lavede du i sidste uge? Jeg har lært meget. Var du travl i sidste uge? Ja, jeg var ret travl. Arbejdede du i sidste uge? Ja, jeg arbejdede hver dag. Lærte du dansk i sidste uge? Ja, jeg lærte dansk hver dag. Hvor længe studerede du i sidste uge? Jeg studerede cirka en time hver dag. Var du træt i sidste uge? Ja, om aftenen var jeg tit træt. Sov du nok i sidste uge? Ja, for det meste sov jeg godt. Stod du tidligt op i sidste uge? Ja, jeg stod tidligt op. Spiste du morgenmad i sidste uge? Ja, jeg spiste morgenmad hver morgen. Hvad spiste du til morgenmad i sidste uge? Jeg spiste brød, yoghurt og frugt. Var du ude at handle i sidste uge? Ja, jeg var i supermarkedet. Hvad købte du der? Jeg købte madvarer. Lavede du mad i sidste uge? Ja, jeg lavede ofte mad. Lavede du noget nyt? Ja, jeg prøvede en ny ret. Var maden lækker? Ja, det smagte godt. Drak du meget i sidste uge? Ja, jeg drak meget vand. Var du ude i sidste uge? Ja, jeg var ofte ude. Gik du en tur i sidste uge? Ja, næsten hver dag. Hvor gik du tur? I mit nabolag og i parken. Var vejret godt i sidste uge? Ja, for det meste var det godt. Trænede du i sidste uge? Nej, jeg dyrkede ikke sport. Bevægede du dig alligevel? Ja, jeg gik meget. Hørte du musik i sidste uge? Ja, meget ofte. Hvilken musik hørte du? Rolig musik. Så du tv i sidste uge? Ja, jeg så tv om aftenen. Hvad så du i fjernsynet? En serie. Var serien god? Ja, den var spændende. Læste du en bog i sidste uge? Ja, jeg læste en bog. Hvor mange sider læste du? Cirka 50 sider. Skrev du i sidste uge? Ja, jeg skrev beskeder. Ringede du i sidste uge? Ja, jeg ringede til venner. Var du alene i sidste uge? Nej, ikke altid. Havde du besøg i sidste uge? Nej, jeg havde ikke besøg. Besøgte du nogen i sidste uge? Ja, jeg besøgte en veninde. Hvor besøgte du hende? Hjemme hos hende. Grinede du i sidste uge? Ja, meget ofte. Var der også stresset øjeblikke? Ja, nogle få. Håndterede du stressen godt? Ja, jeg forblev rolig. Glemte du noget i sidste uge? Nej, jeg var godt organiseret. Tabte du noget i sidste uge? Nej, heldigvis ikke. Var du punktlig i sidste uge? Ja, altid. Planlagde du noget i sidste uge? Ja, den næste uge. Skrev du dine planer ned? Ja, i et hæfte. Holdt du pause i sidste uge? Ja, hver dag. Havde du nok tid for dig selv i sidste uge?
Ja, jeg havde nok tid. Var du tilfreds i sidste uge? Ja, jeg var tilfreds. Var sidste uge en god uge? Ja, det var en god uge. Lærte du noget nyt i sidste uge? Ja, nye danske ord. Brugte du det lærte? Ja, jeg brugte det. Hjalp du nogen i sidste uge? Ja, en kollega. Føles det godt? Ja, meget godt. Følte du dig taknemmelig i sidste uge? Ja, ofte. Sov du godt i sidste uge? Ja, de fleste nætter. Faldt du roligt i søvn i sidste uge? Ja, for det meste. Gik sidste uge hurtigt? Ja, den gik hurtigt. Nød du sidste uge? Ja, jeg nød den. Var du tilfreds med dig selv i sidste uge? Ja, det var jeg. Hvad lavede du i weekenden? Jeg slappede af. Var du hjemme i weekenden? Ja, jeg var meget hjemme. Sov du længe i weekenden? Ja, jeg sov længe. Stod du sent op? Ja, jeg stod sent op. Spiste du morgenmad i weekenden? Ja, jeg spiste roligt morgenmad. Hvad spiste du til morgenmad? Jeg spiste rugbrød og frugt. Lavede du mad i weekenden? Ja, jeg lavede selv mad. Hvad lavede du? Jeg lavede grøntsager med ris. Smagte maden godt? Ja, den var meget god. Havde du besøg i weekenden? Nej, jeg havde ikke besøg. Besøgte du nogen? Nej, jeg blev hjemme. Var du ude i weekenden? Ja, jeg gik en tur. Hvor gik du tur? Jeg gik i parken. Var vejret godt? Ja, det var solrigt. Lavede du sport i weekenden? Nej, jeg lavede ikke sport. Bevægede du dig alligevel? Ja, jeg gik meget. Hørte du musik? Ja, jeg hørte meget musik. Hvilken musik hørte du? Rolig musik. Så du fjernsyn i weekenden? Ja, jeg så en film. Var filmen god? Ja, den var interessant. Læste du i weekenden? Ja, jeg læste en bog. Var bogen spændende? Ja, meget spændende. Arbejdede du på mobilen? Nej, kun lidt. Skrev du beskeder? Ja, et par beskeder. Ringede du? Ja, med en veninde. Var samtalen hyggelig? Ja, vi grinede meget. Ryddede du op i weekenden? Ja, jeg ryddede lejligheden op. Gjorde du rent? Ja, lidt. Vaskede du tøj? Ja, jeg vaskede tøj. Var du træt i weekenden? Nej, jeg var afslappet. Fik du slappet af? Ja, meget. Lærte du noget i weekenden? Ja, lidt dansk. Lærte du gloser? Ja, nye ord. Var det sjovt at lære? Ja, det var roligt. Planlagde du noget i weekenden? Nej, jeg var spontan. Glemte du noget? Nej, intet vigtigt. Tabte du noget? Nej, heldigvis ikke. Var du glad i weekenden? Ja, jeg var meget tilfreds. Grinede du? Ja, tit. Var det også stille stunder? Ja, mange. Var du alene noget tid? Ja, det var godt. Sov du om eftermiddagen? Nej, men jeg hvilede mig. Sov du godt i weekenden? Ja, jeg sov godt. Gik du sent i seng? Nej, ret tidligt. Tog du et bad i weekenden? Ja, jeg tog brusebad. Brugte du varmt vand? Ja, det var behageligt. Følte du dig godt tilpas? Ja, meget. Gik weekenden hurtigt? Ja, desværre. Var det en god weekend? Ja, den var meget god. Nød du weekenden? Ja, jeg nød den meget. Var du tilfreds med dig selv? Ja, jeg var tilfreds. Gjorde weekenden dig godt? Ja, den gjorde mig godt. Var du klar til den nye uge? Ja, jeg var klar.